Velkommen til. Denne lille hjælpevideo henvender sig til de eftersynsfirmaer, der foretager eftersyn for Byggeskadefonden. Den elektroniske indrapportering af eftersyn følger forvaltningsklassifikationen, hvori hele byggerier er opdelt i bygningsdele og bestanddele. Visse bygningsdele kan have flere underliggende bestanddele knyttet til sig, mens andre blot er defineret helt alene. Hvis du vil se en samlet oversigt over bygningsdelene i forvaltningsklassifikationen, så kan du klikke på linket øverst til højre på fanebladet Bygningsdele. Når man indrapporterer et eftersyn elektronisk, sker det i 2 trin. Først tilføjer man de bygnings- og bestanddele, der skal efterses, hvorefter det bliver muligt at registrere tilstanden af dem. Man kan godt vælge at tilføje blot én bygningsdel med eventuelt tilhørende bestanddel under sig, og så registrere tilstanden af den umiddelbart efter, selvom der er mere og andet, der også skal efterses. Man kan også vælge at tilføje alle bygnings- og bestanddele, inden man påbegynder tilstandsregistreringen. Det er helt op til dig. Blot skal man huske, at man ikke kan registrere tilstand for bygningsdele, som endnu ikke er udvalgt og tilføjet i systemet. Denne video forklarer specifikt, hvordan du fremsøger, udvælger og tilføjer de rigtige bygnings- og bestanddele. I en anden video vil jeg vise, hvordan du registrerer tilstand. For at kunne registrere tilstand, skal de relevante bygnings- og bestanddele som sagt være udvalgt og tilføjet listen, som vi ser her. Lige nu er listen helt tom, og som den røde tekst midt i billedet fortæller, så skal du begynde med at tilføje bygningsdele ved at klikke på den grønne ikon med det hvide plus oppe i højre hjørne. Så snart du klikker på ikonet, vises dialogboksen med titlen Tilføj bygningsdel. Fra dialogboksen kan du finde bygnings- og bestanddele på 2 forskellige måder. Enten ved at navigere dig vej ned gennem klassifikationshierarkiet, også kaldet drill down, eller ved at søge efter dele af navnet på bygningsdelen i form af en fritekstsøgning. Der er fordele og ulemper ved begge metoder, og mest afgørende for metodevalget er nok, hvor godt man kender forvaltningsklassifikationen. Hvis du ikke er helt så meget hjemme i de tekster, der anvendes, så vil du måske have det bedst med at navigere dig vej ned gennem strukturen. Lidt som en slags udelukkelsesmetode, hvor man trin for trin tager stilling til placering, type og materialer, og dermed kommer tættere og tættere på den relevante del. Det er også uden tvivl den metode, der skaber det bedste kendskab til klassifikationshierarkiet. Omvendt vil man kunne opnå en stor effektivitetsforøgelse, hvis man ved, hvad man søger efter. Kender du noget af navnet på en bygnings- eller bestanddel, så kan du faktisk tage den direkte vej og springe en del valg over. Men vi starter med at finde bygningsdele via navigering. Inde i boksen er der en liste, man kan vælge fra. I det gennemgående eksempel i denne her video, så skal vi efterse en altan og et kældergulv, og vi starter med altanen. Det første, du skal tage stilling til, er det, der i forvaltningsklassifikationen hedder gruppe. Det vil sige, om bygningsdelen findes i terrænet i bygningen, om der for eksempel er tale om inventar eller et teknisk anlæg, eller om det er en del af selve konstruktionen. Jeg vælger bygning, konstruktion. Så snart du har valgt en gruppe, så vises en ny liste med bygningsdele. Alle bygningsdele, der vises i listen, er relevante i forhold til den gruppe, du har valgt ovenfor. Det betyder, at hvis du vælger en anden gruppe end bygning, konstruktion, f.eks. bygning, tekniske anlæg, installation, så ændres indholdet af listen med bygningsdele. Når man kigger ned over listerne med grupper og bygningsdele, så kan man se, at nogle af teksterne er sorte og mere tydelige end andre, som er gråtonede. De tekster, der vises med sort skrift, er dem, som Byggeskadefonden forventer, du fortæller om, hvis de altså indgår i eftersynet, mens de tekster, der står med en mere grålig farve, kan vælges, hvis du mener, der er noget helt specielt, der kan være interesse for Byggeskadefonden at høre om. De grå værdier skal derfor ses som en mulighed for at komme med ekstra oplysninger til os, men altså ikke noget, vi forventer, at du fortæller om. Jeg er jo i gang med at tilføje en altan, og jeg vælger derfor altan. Sådan. Nu kommer der en ny liste frem med titlen navn. Og der er altan allerede valgt for mig. Bemærk, at i de tilfælde, hvor der kun er én mulighed at vælge, der vælger systemet automatisk den.
Nu dukker der også en tilføj-knap op nederst i dialogvinduet, og hvis jeg trykker på den, så lukkes vinduet, og bygningsdelen bliver tilføjet listen bagved. Bygningsdelen vises nu som en lysegrå linje op under kolonneoverskrifterne i bygningsdelslisten. De tekster, jeg valgte i listerne lige før, kan ses under de respektive overskrifter, gruppe, bygningsdel og navn. Der er også dukket en ny ramme eller tabel op med sine egne kolonneoverskrifter nedenunder. Det er her eventuelle bestanddele, der er knyttet til bygningsdelen, tilføjes og vises. Hvis du vælger en af de bygningsdele, der i forvaltningsklassifikation ikke har nogen tilhørende bestanddele, så vises denne liste ikke. Bygningsdelen altan, som vi lige tilføjede, har altså en eller flere bestanddele knyttet til sig, som vi også skal have udpeget. Ligesom da vi begyndte, og listen med bygningsdele var helt tom, så vises der også her i bestanddelslisten en rød tekst, der fortæller, at du skal begynde med at klikke på tilføj bestanddel-ikonet til højre for bestanddelsoverskrifterne. Knappen ser lidt anderledes ud, men den viser også et lille plustegn. Jeg klikker på ikonet, og der åbnes en ny dialogboks med titlen Tilføj bestanddele. Her gør den samme logik så gældende som tidligere, nemlig at du kun får præsenteret bestanddele, der kan være relevante for den valgte bygningsdel, altanen. Til altanen kan jeg derfor vælge mellem bjælker, plader, søjler, og så har jeg mulighed for at fortælle noget ekstraordinært om væren. Jeg vælger bjælker. Nu bliver jeg spurgt om materialet, og jeg kan vælge mellem beton, stål og andet. I eksemplet her er der tale om en altan, der er opbygget af bjælker lavet af træ. Jeg vælger derfor andet, hvorefter der dukker et tekstfelt op. Her kan jeg specificere materialet, der altså ikke findes i den foruddefinerede liste. Jeg skriver træ og trykker på tilføj-knappen. Nu er bestanddelen bjælker af træ tilføjet i bestanddelslisten under bygningsdelen. Jeg tilføjer de sidste to bestanddele, som er plader af beton og søjler af stål. Sådan, og søjler af stål. Nu har jeg vist, hvordan man via navigation eller drill down kan vælge sine bygningsdele og bestanddele. Jeg vil også lige demonstrere, hvordan man kan bruge den anden metode, hvor vi bruger fritekstsøgning til at finde bygningsdelene. Jeg starter derfor med lige at tømme listen. Bemærk de små skraldespandsikoner ude i højre side. Jeg kan vælge at slette en bestanddel fra bestanddelslisten en af gangen, men jeg kan også i det her tilfælde vælge at slette hele bygningsdelen. Og på den måde får jeg slettet både bygningsdelen selv og dens tilhørende bestanddel. Først lige et par generelle ord om det. Fritekstsøgningen findes kun i dialogboksen tilføjet bygningsdel. Det vil sige, at der altid vil blive tilføjet en ny bygningsdel, plus eventuelt en bestanddel, der hører til bygningsdelen i listen. Du kan derfor ikke tilføje en bestanddel til en allerede tilføjet bygningsdel. Meget generelt kan man sammenligne funktionen lidt med f.eks. Googles søgemaskine, hvor det man indtaster forekommer et sted i søgeresultatet. Det samme gør sig gældende her. Du kan taste et eller flere ord, eller sågar brudstykker af ord på minimum 3 bogstaver, adskilt med et mellemrum. Så snart du har tastet 3 bogstaver, begynder systemet at lede i den bagvedliggende database efter bygnings- og bestanddele, hvor netop den kombination af bogstaver forekommer. Og så snart der findes et match, leveres resultatet ud til dig. Det du kan søge efter svarer nøje til de tekster, vi så i valglisterne i forrige eksempel, f.eks. gruppe og navn osv. Det prøver jeg lige at vise. Det første du skal gøre er at sætte markøren i feltet ud for fritekstsøgning. Et oplagt eksempel kunne være at søge på altanen, og læg mærke til hvad der sker når jeg har tastet 3 bogstaver. Så begynder systemet allerede at levere resultater ud til mig. Selve resultatlisten har en overskrift, og så er den ellers opbygget af grupper af bygningsdele og deres tilhørende bestanddele. Øverst inden for hver gruppe
kan vi se en overskrift på bygningsdelens placering i forvaltningsklassifikationen. Her bygning, konstruktion, altan, og så de tilhørende bestanddele nedenunder. Ud for hver linje, inklusiv bygningsdelen, er der et lille plus, som tilføjer delen til listen bagved. Ligesom da vi benyttede navigeringsmetoden tidligere, kan vi også se, at vi ud fra vores bjælker skal specificere materialet. Der er derfor et lille tekstfelt, hvor vi kan skrive 3 i, ligesom vi kunne i den anden metode. Hvis jeg undlader at skrive noget her og forsøger at tilføje bjælkerne, så vil jeg få en besked om, at jeg mangler at tilføje data. Det kan jeg lige prøve. Sådan. I stedet for kan jeg vælge at skrive 3 her, ligesom tidligere, og så klik på plustegnet. Læg mærke til, at jeg nu får tilføjet både min bestanddel, bjælkerne af træ, og bygningsdelen altan, som bjælkerne hører til under. Hvis jeg ønsker at tilføje yderligere bestanddele, som jo er tilfældet med altanen her, så skal jeg benytte den tidligere nævnte metode, hvor vi bruger navigering. Plader af beton og søjler af stål. Læg mærke til, at jeg kan bruge Enter-knappen i stedet for ligefrem at klikke på tilføj-knappen med musen. Vi kan lige prøve at søge lidt mere, bare for sjov for at se, hvordan logikken fungerer. Hvis jeg for eksempel skriver væg i søgefeltet, så får jeg en temmelig lang liste, fordi væg forekommer mange steder i forvaltningsklassifikation. Jeg kan lige prøve at rulle lidt ned over listen her. Det kører lidt i hak, fordi der er så mange resultater. Og her er det en stor fordel, at man kan skrive flere ord adskilt med mellemrum. Hvis jeg for eksempel skriver mellemrum vådsæt som vådzone, og derefter noget med fiber, så kan jeg få en bestanddel, for eksempel fibergips, som er placeret over terræn i vådzone i en indervæg, som er en del af bygningskonstruktion. Jeg kan med andre ord blive meget specifik i min fritekstsøgning og ramme dybt ned i forvaltningsklassifikationshierarkiet og tilføje en bestanddel af den her type. Læg mærke til, hvor mange forskellige bygningsdelstekster jeg får forærende her, bare ved at klikke en gang med musen. Nå, det var bare en test, så den sletter vi lige igen. Vi er nu nået til at skulle tilføje den næste bygningsdel, som er et kældergulv. Klikker igen på tilføj bygningsdelsikonet. Vælger bygning, konstruktion, gulv, og så vælger jeg ikke vådrum. Og placeringen er selvfølgelig i kælder. Så skal jeg have tilføjet nogle bestanddele. Der er dels tale om en membran, som er en fugtspærre, og der er noget isolering. Der er sørme også en belægning. Begge bygningsdelene er nu tilføjet med deres tilhørende bestanddele. Læg mærke til de små plus- og minusikoner ude i venstre marken. De bruges til at klappe bygningsdelens bestanddelsliste sammen og udvide den. Det kan hjælpe med til at skabe overblik over listen her, som kan blive temmelig lang til tider. Du er nu klar til den egentlige tilstandsregistrering af bygningsdelene. Læg mærke til den næste sidste kolonne, hvor der står registrer. Her er en række ikoner, og det er dem, du benytter til at registrere tilstanden eller redigere en allerede registreret tilstand. Det er sådan, at ikonet ud for bygningsdelen fungerer på 2 måder, alt efter om der er tilhørende bestanddel under bygningsdelen. I de tilfælde, hvor der er bestanddel under, der kan man ikke registrere tilstand direkte på bygningsdelen. Der skal det derimod ske på bestanddelsniveau. Så hvis jeg klikker på den her ikon, sker der ikke andet end at bygningsdelen bliver klappet ud af i. Og det samme gør sig gældende ved kældergulvet, som jo også har bestanddele. Men registreringsikonerne har også en anden funktion. Udover at de kan åbne for registrering og redigere eksisterende registreringer, så skifter de også farve alt efter hvilken status registreringen har. Lige nu er alle ikonerne røde, og det betyder, at de ikke er påbegyndte.
Hvis de er gule, så betyder det, at der er tale om en klage eller under udarbejdelse. Eller hvis de er grønne, så betyder det, at de er afsluttet og valideret mod systemet. Det vil sige, systemet er klar til at modtage de data, du har udfyldt i de forskellige felter under registreringen. Det er vigtigt at huske, at der er ikke noget med, at bordet fanger, sådan så du ikke kan lave om på noget, du allerede har skrevet. Der er ikke noget med, at sagerne er afsluttet og sendt ind, før at man går over på sidste faneblad og klikker afslut og indsend. Så selvom en af ikonerne her har skiftet til grøn, som betyder afsluttet, så kan du stadig gå ind og lave om og flytte den tilbage til klagetilstand eventuelt. Så det er kun et lille hjælpeværktøj, der kan fortælle dig på en nem og overskuelig måde, hvor langt du er nået i processen. Vi prøver at klikke på registrere tilstand af bjælkerne af træ. Der kommer en dialogboks, der hedder tilstand, og inde i dialogboksen er der en titel eller sti, der fortæller præcis, hvor i forvaltningsklassifikationen af bestanddelen findes. Nede under titlen er der 2 radioknapper og 2 knapper. De 2 radioknapper bruger du til at fortælle, om der ikke er noget at bemærke, eller om der faktisk er et eller flere forhold, som ikke er, som de skal være. Prøv at klikke på ingen bemærkninger til at starte med. Jeg klikker på knappen gem klage, som betyder, at jeg gerne vil gemme foreløbig. Læg mærke til, hvordan registreringsikonet skiftede fra rød til gul. Jeg kan nu nemt se, at jeg har været inde og åbne og truffet nogle valg og gemt foreløbig. Hvis jeg klikker igen på det her ikon, så kan jeg komme tilbage til de valg, jeg har truffet og lave om på dem. Jeg vælger nu at klikke gem og afslut, som får at indikere over for mig selv, at jeg er sikker på, at der ikke er noget at bemærke på den her bestanddel. Nu er ikonet skiftet fra gul til grøn. Nu prøver jeg at åbne pladerne af beton, og hvis jeg herinde i stedet for at vælge ingen bemærkninger, klikker på registrer svigt, dokumentation eller ligefrem skade, så ændrer dialogboksen sig, og der bliver plads til at skrive nogle flere ting. Der kommer nu 2 ekstra sektioner til syne i dialogboksen. En i midten, hvor der er plads til at beskrive bygningsdelens opbygning sådan rent konstruktivt, og så en sektion i bunden, hvor du tilføjer de forhold, som beskriver, hvad der faktisk er galt. Bygningsdelens opbygning er en tværgående oplysning, som for hver eneste forhold, du eventuelt måtte registrere hernede, er gældende. Tilstandsregistreringen skal ses som en samling af et eller flere forhold, der hver især beskriver og dokumenterer de ting, der måtte være galt med bygningsdelen. Hvis du vil se en anden video, der går i dybden med tilstandsregistrering og udfyldelse af forhold, kan du se videoen ved at klikke på linket her. Tak fordi du så med.